seeing. Nice. There's a lot of you. Now let's go. Timmer har ikke. Det er dårligt tegn. Han plejer altid at være her. Okay, prøv at vente, der kommer en. Hallo. Hvem siger vi der? Hej, første ser jeg tillykke med, at du er den første. Hej, hej. Så du skrevet igen. Jeg vidste! Jeg vidste! Hvordan fanden vidste jeg det, mand? Jeg vidste bare, det var Tim. Hold nu kæft, mand. Hold nu kæft. Jeg ser bare, der er en, der kommer ind. Så er det fandme bare, jeg siger sådan, okay, Tim han er ikke særlig tidlig på den gang. Så sådan lidt, Tim han er ikke en af de første den gang. Han plejer altså at være her omkring nu. Så kommer der sådan, like, et sekund efter, jeg har sagt det. Like, really? Are you kidding me? Det er sgu da amazing, det der. Det der, det er jo helt sindssygt, at du bare, like, jeg taler bare om det, så kommer du bare lige med det samme. Der er en til. Hej så, velkommen til Minecraft stream. Det er længe siden, hva'? Det er længe siden, jeg streamer Minecraft. Men hey Tim, hvordan går det? Ja, jeg ved godt, du er hurtigt, Tim. Det har vi set før, ikke også? Der er en anden en, der også er inde her. Jeg ved ikke, hvem der er. Øj, nu får jeg fandme snaps over hele. Oh shit. Okay, nu er der i hvert fald nogle stykker der, jeg ved der er live. Der ved jeg er live i hvert fald. Nej, jeg er hurtigt, det ved jeg godt, Tim. Nå, jeg ser engang. Holy shit, man! Okay, jeg tror lige, jeg skriver snap for her. Der er vi den her. Nice. Okay. Ja, jeg tænker bare, vi springer ud i et game. Bare, jeg tænker bare sådan, når vi skriver vores game herinde på Hypixel. Det var gode staver, Andreas. Godt, du kunne nå at stave mit navn. Vi spørger bare lige en overvej, hvad selvfølgelig. Og nu må jeg faktisk ikke. Nå, det ser. Det er noget stark gear her, en bedre gear. Kan vi ikke please få tvær? Jo tak. Hold nu kæft, man. Jeg får dem rosen. Jeg kommer sikkert også til at gå over mine pvp-skills. Jeg sad lige og spillede lidt i går sammen med sammen. Og yes. Hej. Hvordan vil de lave den her? Ui, lad os se her. Ui, det er struggle. Ui, han er vild. Ui, han er vild. Spiser jeg golden apple. Han er ikke så vild alligevel. Fuck.
Play igen. Yeah. What? Ja, vent om lidt. Jeg er du også bøsse ved dem også. Så overrasker mig faktisk ikke så meget. Hvad er egentlig stærkest? Nå, let's go. Please, lad mig skyde mig. Spurgte lige så pænt. Sej, okay. Stress momentet. Fuck man, jeg er rusten. Det er helt slemt da. Jeg kan godt mærke det, det er helt vildt. Det er svært, når jeg ikke har Simon. Hvor kæft, jeg spiller også bare sygt dårligt nu. Got him. Kan vi lige... Har vi noget liv til? Nej. Den er så skadet, det der svarer. Hvor er det jo mother of god? Jeg skulle bare lige finde ud af at få ramme med det. Så er det nok bare... Holy shit, hun comboede mig fuldstændig hende der. Hun comboede mig fuldstændig hende der. Holy shit. Jeg ved godt, jeg er lidt langsomt lige nu, jeg omtrykker. Fået dage. Simon, det hedder ikke, jeg har fået dage. Det hedder at få en streak. Vi får dage. Jeg tror ikke, det er dage, det hedder. Hey, du, kom bare. Kom bare. Kom bare, følger mig. Okay, jeg slår. Sådan, there you go. Easy. There you go. Han er ikke nogen hjælp. Har han noget liv? Nej. Man må også lige sige til, hvis I synes... Dit stream er dårlig, eller så er det fordi, jeg er ude på landet. Jeg tror, det er fordi, du er ude på landet, Tim, for den kører fuldstændig smooth for mig. Det siger også, at streamstyrken den er grøn, så der kommer god streamstyrke igennem. Så jeg tror, det er fordi, du er ude på landet, desværre. Hvis det er fordi, det selv er lækker, men du stadig kan høre lyden, så er det nok fordi, der er et eller andet galt. Min stream. Men hvis det er fordi, den sådan ligesom loader dit stream hele tiden, så er det nok fordi, du er ude på landet. Den har nogle hak en gang imellem. Det er sådan... Ja, et andet minut eller noget sådan... De er ude til det, okay? Prøv at få snaps. Rip. Ohoj! Ui, han blev snudt om der. Ui, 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 ui. Der har vi ikke noget med at lege med. Ikke noget. Ui, sindssygt. Vi har et golden apple.
Så fight mig, bitch. Wow, shit! Fuck, den kom hurtigt bagfra ham der. Fuck, han var hurtigt. Det blæser. Det plæser. Det blæser, mener du? Sådan, hvordan blæser. Nå, blæser! Hvem er? Jesus! Gjør dit fucking, hvis du sidder og ser min stream i os. Simone, gør det kill you. Du gør det kun for irritere mig. Oh! You fucking damn serious, man! Oh my god. Jo, hun sidder så meget til min stream. Jeg ved ikke, om man kan høre sådan, og hen over streamen, man kan høre det. Men hun gør ikke. Men hun sidder helt sikkert og ser min stream, for at gøre mig irriteret. What? Han slog mig ryggen til ham der. Hex. Han slog mig med ryggen til ham der. Jesus! Simon, please, please. Vær nu en sød lille ven og luk chartehullet og dødelægge ligesom undervisningen. Ved jeg har godt gear lige nu. Åh, var det nok? Det var ikke nok. Okay, kan vi lige... Ah, det tænder. Hvad for bliver sløft? Han sidder bare og gemmer sig der nede, eller hvad? Så kom, flæk hinanden. Sådan. Ej! Oh my god. You're thinking. Tak. What? Flere sløft. Mig og ham der. Elrito. Hej, Elrito. Please, come fight me. Så det bliver et easy win. Åh! Oh! Ham der, jeg flækker ham så meget. Please! Ved du godt, hvor meget jeg egentlig prøver det, egentlig? Jeg svæver. Ja, jeg er helt klar, Simone, det der til. Du kan godt høre det, ikke også? Det er fucking et sted. Ja, vi ses. Yay! The win. The taste world. That's good. Oh my god, okay, jeg fucking svæver. Så spammer man snaps. What? Oj, oh, jeg synes, den siger alt det her til sammen, ikke? Holy shit, en rekord! Oh my god! Det... Holy shit! Det er bare 400... Nogle 3 sekunder. 400 sekunder. Holy shit, du har mindst sendt mig 40 snaps, fordi du vejer 400. Holy shit. Bare lige, okay, nu skal vi lige se, hvor meget du har spammet mig, Simone. Jeg sender dig lige et billede. Se, hvor meget du har spammet mig. Prøv at se op i det fucking højre hjørne, se, hvor meget du har spammet mig. Der står 403 sekunder.
Okay. Selvfølgelig, det er typisk. Nope. Okay, så her. Hvad har vi her? Coins, nok til at købe souls. Og når man gør det, er det ikke shop. Shop. Upgrade souls. Hvor mange souls er det, når man skal få for at købe en af de her? Nå, 10 souls. Nu bliver jeg nødt til at undersvare. Medium bag of coins. Thank you very much. Appreciate that. Nu kører vi ellers bare, så vi får et eller andet også en kit. Slukker min telefon, så jeg er blokeret der på Snap. Jeg forstår overhovedet i kørestol, din lille skank. Ved du godt, hvor fucking irriterende det er, når man sidder live her? Og så Tim sidder og spørger, om det er, om det er dig. 400. Jesus. Oh my god, jeg tager ikke det. Almost kid solo, what? Ja. Give me more. Give me more. Bad guy kid. Bad guy kid, hvad fanden er det for mig? At det er meget enkelt at slukke over sin måde. Alright team, du kan nøjes med at se på mig. Holy, okay nej. Jeg tager det ikke mere. Sluk min telefon. Done, it's done. Done, done, it's done. Åh, jeg har lige fået den der hoved der. Det var legendary eller noget. Nether cage. Nice. Lad os lige se. Lige købe nogle soldier. Bam, there you go. Let's go even further. Åh oh, ja, yeah, Rift Team. Timon sit. Team har lykket for sådan siger. Jeg ville ønske, at jeg var hjemme hos min mor, så vi kunne spille sammen. Ja, yeah, det kunne sgu også være sjovt. Må lige nøjes med det her næste gang. Den her. Jeez. Jeg synes, jeg hader det. Jeg får ikke så skrive til mig lige nu. Enderman kit! Oh! Jeg vil lige have fået Enderman kit. Enderman kit! Jeg var en for et fucking Enderman kit! Hvis jeg havde fået Enderman kit, så kunne jeg spawne mig ind ved fucking midten hele tiden. Jeg vil altid være den første. Åh, oh, det er tørre. Grenade kit, er det ikke bare sådan noget fucking... Er det bare shit? Det kan flere.
Åh, oh, no. Det er sidste, jeg har. Last. Please, ikke skuff mig. Please, vær noget godt. Jeg kan skylde den sidste. Vær noget godt. Jeg lavede den nulle. Ej, det var ikke noget væk. Var det ikke så meget bag af France? Fuck, let's go. Jeg prøver lige at gå ind i en team for det, jeg lige kan se. Hvad det der, fuck, det der bad boy kid er. Hvad fuck er det her? Hvad fuck er det her? Jeg vil lige prøve det her. Ah, Simon. Jeg har været pickaxe, dude. Oh my god. Døde han lige seriøst? Ah, okay, det gør han ikke. Ah, Simon. Har vi 5 og så med lige her? Ah, let's go. Har vi bare taget sådan alt det med den her? Vi er virkelig overtaget lige her. Hvad så, Mathias? Har I alle sammen en god påske? Der er 6, der så med lige nu. Oh, dang! Help me, mate! Help me! Åh, oh, hvad så, hvordan han klarede den? Klarede han den? Klarede han den? Åh, oh, klarede han den? Klarede han den? Han er død, han ikke? Nej. Det er mindre, der gør det. Thank you. Jeg er stille. Hvorfor skår du ja, I vil låse den? Ja, typ, den var bare, du ved. Den var bare sådan ligesom, indtil jeg ikke rigtig gider mere. Eller indtil der ikke ligesom, du ved, der er ikke rigtig nogen, der ser med mere. Så længe der er nogen, der ser med, så længe der er nogen, der gerne vil se noget mere, så bliver bare det. Mathias skriver, rip Victor Læk her. Mathias skriver, hey Victor, din bøsse. Mathias spørger, hvor lang tid var streamen? Ja, det har jeg lige svaret på. Den varer lige så lang tid, som det er, at der er folk, der ser med og så videre, ikke? Indtil jeg ikke rigtig gider mere. Nå. Jeg tænker, om det var, at man skulle gå ind i en, sådan her, og så ser vi lige. Så ser vi her, og hvad er det her? Så vil vi nok bare lige tænke den bilballe. Mathias skriver dag. Ah, Mathias. Hvordan går det? Smoothie skriver, vil du ikke nok spille med mig? Jo, lige efter den her show. Cupcake. Fuck yes, det skal spille. En cannon! Stem på cannon! Cannon, cannon, helt klart cannon. Kom on, kom on, kom on. Helt klart cannon, cannon, cannon. Ja, tak. Jeg har den fedeste idé, den her. Vi lever i water. Så den her. Åh, vi tager lige... lige en mere, fordi den anden her putter jeg jo lige på. Nå jo, jeg kunne faktisk bare kopiere den.
for. Dirt. Vent. Press. Dirt. Stone. Tree. Ah, oh, okay. Plank. Plank. Så laver vi det med den her, så laver vi. Black. Black wall. Vi tager. Hvad er det, vi tager? Hvad er det, vi tager? Laver den af. Smoothie, du skal stoppe, skriver Mathias. Let's go. Vi tager lige og laver den her. Vi laver en lille sort of ø her. Holy shit, man. Det var super lækker, eller hvad, Nina? Så laver vi så laver vi lige den her sådan lige om tråden. Slip, så laver vi lige stas. Kanonen står lige lidt upræcist placeret, men den står. Button. Slip der. Dirt. Så der vi Bowden han. Over. Nej, hvor kan jeg ikke det jo. Det er, jeg havde forestillet mig noget meget større end det her. Det kunne godt være, at det bliver lidt noget lort lige nu. Ja, det gør, fordi det er usymmetrisk. Hvor er det gående? Ah, hvor skulle jeg have lavet noget her? Han, ej, det var dårligt det der. Ja, yeah, Mathias skriver hygge. Vi ses. Hej. Jeg kan godt se en kanon, og det er sådan lidt efter, hvad jeg kommer på. Hvad fanden?
Det er sådan en kæmpe bazooka. Det vil jeg ikke kunne blive dræbt. Så den kan jeg bruge. Det der. Det vil jeg heller ikke. Det troede jeg var en trappe, eller? Nej, så kommer jeg så give den okay. Ej, han har tænkt for stort, han der. Mm-mm. Desværre, det har tænkt for stort. Åh, den er god, den der. Åh, den er god. Den er rigtig god, den der. Good. Legendary! Åh! Oh! Ja, okay, jeg tager bare big. Okay, den er sådan... Okay, synes jeg faktisk. Ej! Åh, den var faktisk god, fik. Jeg giver den ikke super, for så først selv. Tim skriver, vi ses, skal det være ude? Okay, ja, vi ses, Tim. Du joiner mig senere, hvis du har lyst. Jeg ved ikke, at stemme. Det her, der er ikke noget kanon over det her. Fuh. Hastus. Nej, hvor fuh for mig. Det er min. Den er ikke så syg igen. Så sker jeg ikke så meget på den. Den der. Jeg vil godt kunne leve med en anden plads. En anden eller tredje plads vil jeg godt kunne leve med den nu. En super. Seriøst, hvad er den her, mand? Hvordan fanden var den her? Den havde ikke fortjent det. Den havde ikke fortjent at vinde den der. Just saying. Den havde ikke fortjent at vinde den der. På nogen måde. Ej, hvor er det nederen for ham der. Hvad så, Nora, skal du være med? Skal vi lige tage den, hvis du har lyst til at være med. Jamen, du ringer sådan... Nej, ved du hvad jeg gør? Nej, det er too late. Hvad så? Streamen kører godt? Ja, ja. Så den faktisk rigtig godt? Accepter lige min kundefest. Just gonna... Nu er du partyleder. Eller er det The Real Chang, du hedder? Jeg hedder, The Real Chang. Ja. Sådan en fake account, er det ikke? Nej. Er det? Nej. Eller er det noget, du ikke må sige på stream? Det må jeg egentlig ikke sige på stream, hvis det er en fake eller en lille account. Dang, dang. Da-da-da-da, ding, ding. Starte, det er hvad? Jeg kan starte. Jamen, du skal gå hen og spille sådan en billball eller noget. En team? Ja, for ellers vil vi mod jer. Så skal du lige trykke return to lobby. Og bare stå stille. Eller... Jeg ved ikke, om man skulle stå stille, men... Jeg skal herover. Okay, så skal jeg trykke på noget team. Hvor er en team? Den er tæt på den anden der. Den er tæt på den anden. Den er sådan lige til højre for min eller noget andet. Den hedder team her. En team. Ja, det er en team. Okay, du bliver nødt til at være rigtig kreativ med det her, okay? Så ikke bare tage en team, som er rundt over det hele, okay? Det har jeg heller ikke tænkt mig. Simon vandt en gang på den måde. Han lavede sådan en BRP. Så vandt den. Okay, hvad stemmer vi for? Stemmer vi for Castle, Turtle, Alien, TNT eller Mars? Carsten. Kæsle. Det er nemmest. Ja. Play. Ja, okay, det bliver Carsten. Nice. Okay, lad os se her. Okay. Vi skal have noget sand. Sand? Vi skal lave sandkæsle. Nej, det har vi prøvet. Det prøvede mig og Simon i går. Det var, det bliver ikke nogen succes. Vi skal have bricks.
Bricks. Eller Storm Bricks hedder det. Og så kunne du måske ændre jorden til græsblok. Eller det kan jeg måske gøre. Kan jeg det? Jeg skal gøre det. Det kan jeg ikke. Vil du lade mig gøre? Ja, okay. Nice. Jeg har spillet Bibel før. Ja, det er godt. Okay, vi skal bruge slabs, og så skal vi bruge blocks, og så skal vi bruge stairs. Ja, yeah, I know. Okay, hvad er det, du tænker sådan? Jeg tænker sådan stone. Nogle stone slabs. Og nogle stone bricks. Der er altså nogle stone bricks. Okay, det må godt være lidt af hvert sådan... Okay, jeg laver det sådan lidt mere detaljeret, mens du sådan ligesom fokuserer bare på at bygge det basic, ikke? Kan du sige det? Ja. Yeah. Okay. Først. Monster Egg! Nej, jeg har taget det med Monster Egg. Har du taget det med Monster Egg? Ja, det havde du også, havde du ikke? Nej, jeg tog den Link Box. Hvad er det der, du tænker? Er det en port, eller hvad? Jeg tænker bare en gang. Ja. Er det symmetrisk? Okay, så skal det måske være... Nå, der! Ja, okay. Altså, så tænker jeg... den er nice, den er nice. Så tænker jeg... Den viste mig. Gør det? Ja, eller... Så tænker jeg, så laver vi den cirka sådan her langt derfra, ikke? 5 styk? 4? Ja, 4. Det skal en til. Ja, så... Nej! Ja. Nej! Sådan er det som en tand laver... Hvad er der ikke noget fedt af? Sådan her. Skal der ikke være en tand laver? Det andet så der sgu da meget bedre ud, gør det ikke? Det ser sådan her ud. Det andet så der meget bedre ud nu. Gør det? Ja! Big time! Jeg har ikke så langt tilbage. 4,5 minutter? Ej, det er rigtigt. Byg for helvede. Byg! Byg! Kom nu Minecraft. Lav den! Sæk ud ikke shit. Okay, ja. Det skal være et castle. Okay, måske skal vi... Okay. Hvor langt bygger vi nu til siderne? Hvor langt? Hvor meget kan vi nå at bygge? 6. Og så laver du den bare lige så langt, som jeg gør her. Så skal vi have sådan nogle runde ting ude på siderne? Ja, det tænker jeg også. Men sådan lige nu, der laver vi sådan ligesom... Vent lidt, hvor meget lavede du den ud? Sådan. Så er det her rigtigt ud? Det ser rigtigt ud. Nice. Ja, det er tårnet, ikke? Ja, tårnet. Ja, okay. Nej, okay. Hvad nu er man stav til de der trammer der? De der fængselsting. Det ligger bare under Nå, Iron Bars. Det var Bars, det er rigtigt. Eller var det... Sådan... Castle har jo Iron Bars, der er det ikke? En former for, kan man godt sige. Hvis vi kommer til Iron Bars. Jeg har aldrig set Castle før, små mig. Oh no. Hvad har jeg det? Det er sgu da totalt forkert. Ja, det er så også. Nu ser det mere rigtigt. Hvad? Hvad er en fejl? Ja, det her kunne godt være godt. Okay, nu skal vi bare bygge op af. Godt. Skal vi da? Okay, klarer du den? Så detaljerer jeg lige lidt mere. Sådan, bare lige for nu. Fordi vi kan ikke bare, ellers kommer det til at se for tomt ud. Hvis det ikke bliver alt for... Hvis det ikke bliver lidt for overdetaljeret. Du kan flaske en TV. Exakt. That's why. Hvad er det dildo på? Ej. Jo, så vinder vi! Okay. Ja! Nej, det gør vi ikke. Jo, det gør vi da. Det gør vi da ikke. 100 på vinder. Hvis du bygger et flodshjælpsteam, hvor du lægger en jo, dine. Selvfølgelig vinder vi. Det er jo ikke det, men... Det ved. Det er ikke fordi, vi skal gøre det. Ej, det kunne være mega fedt. Skal det være højere og sådan der? Skal de ikke bare være sammen? Nej, okay. Nej. Det er ikke noget. Okay. Fuck detaljerne. Nu kører vi lige. Det kunne godt være, det højeste skulle være. Har du makro til, selvfølgelig? Ja, faktisk.
Nej, ikke her, der skal vi have en dør. Så klarer du lige der. Hvor er der nogle kister her? Makro time! Makro time! Har du noget makro på? Ja, hell no. Heck yeah. Vil du have taget den her? Men du er faktisk godt herinde. Der går ikke længe før vi har et minut. Kom så, så skal vi højere. Kom så, kom så, kom så, kom så. Bare lige to blocks højere. Tre blocks, tre blocks. Det gør du. Jeg kommer hjælpe dig lidt. Lad os lige have her en gang. Det bliver usynligt hvis det der. Ej, det er så grimt ud. Det ser rigtig stupid ud det her. Ja. Åh, det ser grimt ud. Nej, det kan vi ikke have. Åh, ja, okay. Nå, vi kommer til at fuck det her. Vi sætter os noget for stort for, Noah. Hvad? Vi sætter os noget for stort for! Nej! Måske kan jeg nå at bygge i lænder. Ja. Nej, det er helt fuck. Åh, hej Noah! Nej! Noah! Nej, det er bare godt. Det her blev bare bedre end vores, jo. Okay. Det blev langt bedre, når vi fuckede fuldstændig op med tiden der. Jeg troede, vi havde meget længere tid. Jeg troede, vi havde 8 minutter eller sådan. Ej, de har jo også bygget alt for stort. Fuck! Nogle fede kanoner. What are you? Pixelart. Åh, den er faktisk for den. Ja, den er faktisk meget fed, selvom det er pixelart. Det giver den good, fordi den er meget fedt. Ja, det har jeg også gjort. Hell no. Ja, jeg vidste. Det skulle du ikke have. Vent, hvad? Er det et slot? Det er et slot. Jeg giver den okay. God. Jeg giver den. Jeg giver en super god. Ved du godt, hvad det var? Nej, egentlig ikke. Det er en biler. Er det det? Ja, det er meget dårligt tegnet biler. Det er det, jeg synes. Legendary, skulle man så. Altså, hvorfor lave en beacon? Tænker jeg bare, hvorfor lave en beacon? Jeg stemmer ikke engang på den der. Det her. Det er det, ja, okay. Det er det også brug, det der. Hun var en poop. Nej, jeg skal ikke give den good! Giver du den good? Nej, jeg kan næsten tage at give den okay. Giver den poop. Det er good, den her. Hvad skal jeg? De har faktisk valgt at bruge deres tid ordentligt, dem her. Det er sådan, at du holder det der, ikke? Så hvorfor? Hele tiden? Hvorfor? Hele tiden? Hvad? Hvorfor? Hvad? Se, det er vores beautiful slot. For at se, hvad det kunne have været blevet, ikke også? Gosh, I skal ikke se på, hvad det er, men I skal se på, hvad det kunne have blevet. Really? Lad os da være. Men kun af min streamer, jeg kan ikke lægge, jeg kan ikke forstå. Så du også streamer? Det er 2D. Ja. Det er et castle også. Og det er deal with the glasses, en penis ud sådan. Super poop. Det giver den okay. Det er et fint deal with the glasses, det derfor. Åh, oh, den er fed den her! Epic, fucking legendary, jeg giver den legendary. Fuck, den er fed den der. Ja, tak. 10. plads. Altså, det var ikke så lavt, som vi kunne blive. Ej, det var like den her, den sidste her. Og en grund af mit OBS. Hvad? En grund af mit OBS kvalitet var rigtig lam. Det er blevet Skywars. Heck yeah. Og heck yeah. Jeg skal bare lige hurtigt ændre min stream setting der. Så går jeg lige have noget tøjner på kur her. Okay, jeg har kun to serier lige nu. En er med dig, er det ikke? Hvad? En af serierne på min stream egentlig dig. Jo. Kørt. Ja,
kan ikke det der med kontrol og løb. Jeg bliver nødt til at trykke to gange W. Det er altid sådan, jeg begynder at løbe. Okay, næste gang, Mors. Ja. Og hvad, du skal tage Team Skywars, ikke? Du bestemmer selv, om det er normet eller insane. Selvfølgelig Team Skywars. Jo, men normet eller insane. Nå ja, det havde jeg også tænkt mig at tage en scene. Så. Kør bare. Det er jo en scene, tænker jeg. Kør bare. Jamen, tag det stille og roligt. Er du bare helt træt af mig, eller hvad? Hvad? Er du træt af mig? Ja. How could this happen to me? Oh, wow. Se det der, det sker igen, hvor det er ligesom, du ved. I luften, så ligesom, så løber jeg, så stopper jeg, så løber jeg, så stopper jeg i luften. Okay, her. Team. Okay. Er det for grund af, at jeg bruger en anden en til at løbe? Eller er det for grund af, at jeg bruger W til at løbe? Team Insane. Nå. Vi tager Insane. Heroes Armor. Jeg har et kit, der hedder Armor, det tager jeg lige. Jeg tror ikke, jeg har en kit. Så får vi den her bokser. Hvorfor får vi den her? Jeg har sådan en netterboks derhen. Jeg kan faktisk bedre. Det er bare standardboksen, jo. Ja. Så har du taget to? Der er lækkert svært til dig i et tease-mål. Folk skyder. Pas op, jeg fik en. Hvem er det, der skyder? Oh, nice, det er sådan her. Good to know. Good. Det er svært at bygge broen, der står en derhen og skyder en. Jeg har bro over. Har du? Nice. Ja. Har du nogle blocks? Fuck, mit game lagger. Nej, ikke nu. Stop nu. Mit game lagger. Hvor er det, jeg er død? Mit game lagger. Sygt meget. Det har sådan, ja, det får du der lag spike en gang imellem. Okay, jeg bliver nødt til lige at genstarte spillet, fordi det lagger. Eller okay. Hvad? Nu lagger det ikke, eller hvad? Det kan jo, det lækkerste. Altså, jeg genstarter ikke streamen. Nej, det er bare streamer. Det kan godt give noget lag. Nej, det er ikke, det sker også tit uden det her. Altså, jeg kører... Det har ikke noget. Det er ikke noget med spil, at gøre nogle gange, så kommer der bare et eller andet, der gør det. Det fucker fuldstændig op, okay. Yeah. Give me just a second. Jeg er lige livet. Et øjeblik. Nå. Just may take a second. En eller anden god kvalitet på min stream, der er ret skrald. Out. Så burde den... Ja, nej, hvad? What? What? Hvad siger den? Okay, what? OBS? Please have mercy. Okay, nu. What the fuck? Lige to sek. Jeg skal lige gøre det her igen. Jeg holder nok kæft. Skal jeg til der og der? Øj, så ser jeg lige her. Så ser jeg lige her, hvad det hedder. Minecraft browser. Lyd på min streamer slået fra, Pip. Nå, jeg har endda to. Kan du ikke se det der, hvis du lige kigger på min stream engang? Fuck, det er irriterende. Hvad for noget? Okay, what? Nu... Din stream... Nej, din stream var helt sort. Ja, nu... Nu er der billede på. Jeg har billede på nu. Den fuckede fuldstændig op lige før. Næh. Sådan virkelig. Den lavede virkelig et screw over lige der.
Sorry, fordi jeg ikke var ude på før. Hvad? Det er bare til dig, der sætter min stream, så jeg skal bare lige sige. Der er to, der sætter min stream. Hej, har du muted dem med? Har du muted eller hvad der selv? Ja. På stream? Min lyd er muted. Og jeg joiner lige Hypixel igen. Skal jeg starte et game? Ja. Nu kører bare. Og det her map her kan jeg ikke så godt lide. Men det var det her, jeg valgte lige solo. Så. Jeg tager nederst, du tager øverst. Eller du har to, du tager to. Jeg tager øverst, du tager nederst. Okay. Jeg tager lige alle bloksene her. Altid tager alle bloksene, altid. Jeg vil have ham der, han bliver rigtig. Har du nogen gear? Jeg løbet lige over til en anden, lige at flikke ham. Så kom, så kom! Først i det røve. Jamen, det her er pludselig. Jeg er på midten. Kommer du? Jeg har virkelig 0 og niks liv. Kom, det er 0 og niks liv. Hvordan har du det? Jeg har lige været slås med en. Nå, hvad du? Ja. Nice. Ej, så vil jeg nok have død. Vandt du? Jamen, du kan også godt have en løb eller noget. Det er bare et svært at løbe for Jekos. Eller det her. Skal jeg også holde. Og jeg har masser af pile, men jeg har ikke nogen bue. Jeg har 2 stacks pile. Og Rig er død. Er ikke nogen? Er du død? Ja. Lad os lige se her. Det er en god kick, PD. Jeg skal lige lave den her, ikke? Nu laver vi lige den her. Surprise! I'm gonna tænde den! Ja! Fuck mit liv! Look. Fuck! Den havde jeg ikke at tænde de andre! Nå, vi kører bare en ny. Du kan godt være, du skal trykke på, ikke? Du skal bare trykke på den der papir der. Og så skal du være Ja, er du død? Ja. Nice. Nå, lad os lige prøve at tage min telefon, så se hvor mange snaps jeg har fået. Her tidligere på streaming, der var en person, hun havde sendt mig så mange snaps, så det var, at det tog mig 403 sekunder for at komme igennem dem alle sammen. På den måde havde jeg fået 3.500 snaps, cirka. For én person. På cirka en enkelt. Du skulle vel ikke have nogen hjælp til overs. Altså, jeg har tøj til overs, hvis der. Skå, der ligger tøj der til venstre for dig. Der. Hallo. Der, nice. Okay, let's go. Okay, er du død? Nope. Jeg flækkede en. Jeg er bare gået YOLO. Jeg flækkede en. Jeg fucking riggede ham. Nu skal jeg så bare lige prøve at høre. Jeg er bare gået YOLO mode lige. Ja, men jeg skal så lige passe lidt på her. Det kunne være meget god idé for mig at passe på lige nu. Ja, okay. Hvad laver du deroppe? Okay, fuck, jeg står lige over dig. Nej. No. Hæppe. Fuck my life. RIP. No. Så er det med. Hvad, starter vi en ny game eller hvad? Du skal bare sige, når du er død. Jeg er død før dig. Hvor gjorde du det? Ja, jeg så dig. Jeg spektalede dig, hvor du døde. Ja, vildt. Og jeg tror, vi skal prøve at gå sammen. Vil du tage øverst eller nederst? Jeg tager øverst. Ja, selvfølgelig. Kan man få mest, så tager man altid mest. Er det ikke sådan? Ja, sidst tog jeg jo nederst, så... Nå. Skiftes.
Nå, ja, men det er ikke altid det, så ligesom er det samme. Nej, vi skiftes til at tage mest. Ja, okay. Det gør mig og Simon også altid. Okay, kan du ikke lige forstyrre, hvordan der er det her? Blocks. Jeg har blocks. Skal jeg tage den der? Skal jeg tage midten? Pas på. Midt. Jolo, what jolo, the jolo. Fuck? Hvordan gør du det der? Det er hekser, det ikke? Nej, det er visual bug. Jeg spamklikker bare. Bare roligt. Nej, det er heks, det der. Nej, ja, yeah, det var en bug. Du gør et eller andet, der hacker noget. Jeg kan se det der, det var ikke legit, det der. Check min stream. Check min stream. Det var seriously det der, det var ikke legit. Hvordan er det, du gør det overhovedet? Det vil jeg sgu da også lære det der. Check min stream, du. Storm alle sammen! Blad! Storm dem. Der er så også til mig. Du klarer den nu. Nej, det gør jeg så ikke. Nooooo. Du siger no hacks. Jamen, det... Kan du ikke bare sige, hvad du gjorde? Nej, hvad mener du? Sådan, hvordan er du bygger sådan... Jeg shift-klikkede bare. Hvad for noget? Jeg shift-klikkede bare. Så det er sådan, du spammer shiftet højreklik? Ja. Og så bare løber. Sådan der. Det er bare standard. Det er sgu da ikke. Normalt så går man sådan der. Jeg gik bare stille og roligt. Nej, du gjorde ikke. Ikke et skimmel, du gik der bare sådan, ingen problemer. Normalt så sniger folk. Det var slået det der. Der er svært til det der nede. Ja. Først går de måde her til at smide. Se det der! Det der, det var bare shift-clicking jo. Jeg ved, at du gør et eller andet pis. Du gør? Det der, det var bare shift-clicking. Prøv at du kan ikke overbevise mig om det der, ikke? Det var fucking... Værsgo. Du, det er ikke helt dyrt, det der. What? Var der en til? What? Der var to! altså, du ved, der var tre. Hvor mange er der? Hvad? Der var sådan en, og så nakkede jeg ham, og så kom der en til. Lol. Jeg kunne nu smide, at de bare havde vores gear til dem. Det var sådan ikke særlig fedt at kunne se sit gear, sådan lige... Okay, hvad laver ham der? Skal vi også tage ham? Jeg skal til at sætte lidt serious mode her, ikke også? Ja. Yeah. Good stuff. Vent, hørte du også det der? Det er som om, du var en, der faldt. Nej. Var det dig, din tart? Nej, det var mig, der faldt. Her, værsgo. Jeg har gear til dig. Lige foran dig. Følg lige før. Der, du går ind hurtigt! Oh, shock. What? Det der! Det er hacking, der! Den der! Så du ikke, hvor langt den der dude, der slog? Nej, rip! Fuck, han kunne jeg troede, det var dig, der var der. Han der, han kunne fandme ramme for lang afstand, han kunne. Så er det godt, du er streamer. Hvad? Så er det godt, du er streamer på YouTube. Det kan jo blive lidt gemt. Så tjekker jeg bare lidt videomateriale igennem bagefter, så reporter jeg ham. Så reporter alle herinde fra High Vision. jeg står bare der og rigger den ene af dem. Og så ser jeg ham den anden. Nej, men altså, ham der, du raggede, ikke? Han slog mig for kæmpe afstand, han gjorde. Det så jeg så ikke. Jeg har et svært sæt, hvis det er. Jeg har også et. Nå, fuck. Hvad er stone sword? Nå, jamen, jeg har et diamond sword. Det er ikke. Åh, fuck! Shot creeper! Dræb den! Nice, går godt. Hvad? Jeg vil triple shot. Han dør! Yes! Jeg fik ham. Please, jeg fik ham. Rip en game crash. Nå, jeg starter min game op igen. Hvad var det, jeg døde til? Jeg skrev bare Jacko. Jacko har måske været død nu, ikke? What? Han døde ikke? Han blev poisoned? Hvordan? Nå jo, man dør jo ikke af poison rigtigt. Man var kun nødt til 1 HP.
Jeg skulle bare blive med at slå ham, så jeg fået ham. Jeg er nu lige Hypixel igen. Du er stadig i live, ikke også? Hvad? Du er stadig i live. Jo, men jeg er lige ved lige den her ting her. Nej, jeg døde, hedder det. Okay. Så starter en ny en. Vi skal spille noget andet end der. Vi kan spille Zombie Apocalypse. Ja, det kan vi gøre efter. Nej. Jeg ved, nogen spiller Zombie Apocalypse. Har du set den? Eller har... Kender du den gamer? Nej. Jeg har lige spillet den der. Det er en under Arcade Games. Hvad? Det er noget meget sjovt, den er en under Arcade Games. Har vi taget en scene mode? Ja. Ja, okay, det kan så også se ud i højre side. Jeg kan ikke se det op. Du tog noget? Nej, jeg tager oppe. Hvad? Jeg bærer noget. Jeg har taget oppe. To nede, de der. Lunds hade, altså. Jo, vi har noget strength til os, tror jeg. Ja, okay, jeg laver lige den her, ikke? Så er jeg klar til at se det sygeste trick her. Okay, det satte sig virkelig på det her. Du, kan du bygge et par blocks ind? Nej, vi kan bare... Øj, fuck, skeletoner derhen. Øj, der kan ikke ramme. Nice. No, you got that. I'm coming! Nice. Nemt. Kast lige den der. Hvad fint? Healing. Det er ikke en healing, det er strength. Men du havde også lige en healing. Jeg har kun én. Så fuck, han er dårlig til at ramme ham der. Ja, men den, du ved, den gør, den healer jo sådan omkring dig. Så hvis du kaster den, så... Strength. Ja, men du, jeg så, du havde en. Strength. Er det strength? Nå! Hvor mange gange skal jeg sige det til dig? Ham der, ham. Jeg er mega low HP nu. Ham der, ikke? Så du det der? Holy shit, godt du fik ham. Holy shit, godt du fik ham. Fuck, han var irriterende, ham der. Du ved, jeg har fuldstændig krammet på ham, ham der. Oh, ham der er en hacker. Ham der er en hacker. Prøv at se det der. Der var to nu. Nej. Jo. Jeg så ham den ene, han hackede. Hvordan det? Jeg står ligesom og ser på ham. Han kigger engang på den, når han smår. GP Gaming, GP siger Bed Wars. Vi skulle først lige se, vi skulle bare lige prøve sådan en Zombie Apocalypse, ikke? Så Zombie Apocalypse og Bed Wars. Altså, ja, det kan vi godt sige. Hvis altså, med mindre det er, det går rigtig dårligt, så er ikke mere Apocalypse, så vil jeg gerne lige prøve igen. Ja, selvfølgelig. Zombie Apocalypse lå lige den her. Den er inde under Arcade Games. Så hvor ligger den? Ja, det er sådan en slime ball, hvis der du trykker... Okay, nu har jeg klikket på den. Okay, hvor skal du hen? Så er der under play. Så er det inde til venstre side ved play, der er. Play her. Little battle team, little battle... Zombie apocalypse. Galaxy. Zombie Apocalypse, du gik lige forbi den. Tror jeg. Sagde du lige Zombie Apocalypse? Nej, jeg sagde lidt. Hvor fanden er Zombie Apocalypse? Football, home, war, mini war, party game, Sun. The Blocking Dead hedder det, det er rigtigt. Det er helt det, sådan, det er hen i venstre side. Og så er det to til højre og øverst. Og hvad er venstre side højre? Venstre side først. Helt hen i venstre side. Der er også der waiting for server og sådan noget, ikke? Ja. Så går der to til højre øverst. Så ser du, ja, blocking okay. Dead. Nå, no, blocking dead? Ja. Okay. Jeg går lige ud på. This game has already started. Try another sign. Er du gået ind? Ja, jeg er ind i game nu. Jeg kan ikke komme ind, du skal lige leave, hold. Gør jeg det. Okay, der er disconnected min Spotify. Jeg er her. Hvad? Jeg er her. Du
Dum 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 dum. Er du lige livet, tænker jeg? Ja, jeg har trykket live. Så skal du bare lige det der NQ og sådan noget. Jeg skal slash live. Sådan der. Og så trykker du bare, så trykker du bare lige på den igen. Hej Kæver. Kasper skriver hej. Hej Kæver. Nå, nu har den der standard lorte texture pack. Blokken dead. Nå, nu tror jeg, jeg tror med, ja. Det var sådan, vi skal gå hen i den, der hedder Church. Det skal vi. Det er seriøst det bedste sted at være. Er vi sådan mod hinanden? Nej, nej, vi er med hinanden. Alle herinde er med hinanden. Det er zombies, der jagter os, og du kan godt få headshot. Vi skal bare skrive zombies. Ja, du kan godt få headshot, just saying. Så jeg skal bare headshot folk? Ikke folk. Zombies. Ja, zombies. Er vi starter nu? Prøv at skrive lige i chatten, at alle skal gå til church. Hvad? Everyone should go to the church. Prøv at skrive det i chatten. Jeg har ikke noget til church. Kasper skriver, hvad skal I spille? Når jeg spillede det i går. Okay. I så godt, Kasper, jeg svarer lige om lidt. Everyone go to church. Jeg mener det sådan der. Du ved godt, det er kirken, ikke? Du skal gå til kirken. Hvor, det ved jeg ikke. Det store tårn, der ligner en kirke. Gå til det sted. Nu har jeg allerede låst dig. Du skal først lige ud på vejen, så er det meget nemmere lige at finde rundt. Hvis du bare kan komme ud på vejen, så er det næsten mission complete. Er du på vejen? Og zombier. Skyd dem. Ja, jeg er ude på vejen. Hvor er det? Hvor skal jeg hen? Til kirken. Jeg kan ikke for helvede se nogen fucking kirke. Så er selvfølgelig en venners distance, som jeg kan love. Nå, du stillede det i går, eller hvad, Kasper? Fedt nok. Men jeg har skudt to zombier. Nice. Okay, what? Skud to zombier? Ja. Ja, du skal finde den her church der. Jamen, nu er vi på hovedvejen. Hvor er det så henne? Hvis du bare lige løber lidt sådan, du ved, rundt. Så ser du den. Trust me. Jeg hedder, det var zombier. Og du skal huske at finde chestes. Du har ikke uendeligt tud. Du skal huske at finde chestes. Det vil sige, har du muligheden for at løbe fra en zombie, så gør det. Hvorfor det? Fordi at det, din skud, det kommer til at fuck dig op i enden. Du har ikke uendelig skud, du har ikke. Det er derfor, det bliver så svært, på grund af, at du skal ned og lede til efter chestes, og så har du ikke uendelig ting. Du har heller ikke uendelig ting. Har på den. Kirken? Ja, jeg er på vej. Skynd dig til den, man. Skynd dig, for fanden da. Men hvis de så ligesom er i farområdet, så havde jeg nok anbefalet at skyde dem. Ja, sådan lidt i farområdet, der er zombie røg. Den der handgun, den er næsten bedre end den der M16 der. Jeg hedger det bare. Alle sammen. Og din shotgun er rigtig overpowered, så lad være med at bruge den til at starte med. Det er kun, når der er mange af dem, eller hvad? Ja. Det er like, du ved, den smadrer bare igennem dem alle sammen, sådan i et hook. Er du henne ved kirken? Ja, jeg kommer. Hvad er det der han? Der kører, løber der? Ja. Hvad fuck er du henne? Der er du, nice. Gå ind i kirken. Ind i kirken. Hohoho! Oh, ja. Få den! Nice. Og så kan du se, der er to chestes herinde i hvert fald. Og ja, der er også to andre chestes tæt herude på. Hvor de ligger sådan cirka herude. Der er den her lige fyldt op igen, så den vil jeg gerne lige have. Jeg ligger nogle af resten skyldende, der ligger der stadig i, som folk kommer til. For jeg kan ikke lige at bruge dem der, så den bruger jeg ikke. Så det må andre folk godt tage. Jeg vil gerne have den her. Sådan. Oh dang. Kun det vigtigste. Jeg har lige været at tage en masse skud. Oh nice. Oh, godt. Fuck det der med, at jeg lige tabte en masse skud. Det var worth it, det der. Det var worth it. Jeg skulle lige ind og have nogle skud til personen. Pas på. De skader meget dem her. Okay? Det ved jeg. Kan jeg ikke knife dem? Jo. Men din knife var ikke for evigt. Og det er sådan ligesom... Det er sådan lidt svært, for du skal rimelig tæt på for at knife dem. Og du kan se, når kisten så ligesom står
en ked af det smiley eller et eller andet gone eller et eller andet, ikke? Så er det fordi, så er der ikke noget i. Det vil sige, så kan du ikke åbne den. Så skal du vente til der ligesom står et eller andet, til den er klar til at blive åbnet eller noget. Det spillede mig og Simon i gang, vi vandt ud af ikke andet forsøg. Lad være med at prøve at bruge din knife nu, det er nødstilfælde. Nej, det var heller ikke knife, jeg kan bare se. Du står på siden, på siden! Åh, der er helt lige nu, mand! Everyone go to the church. Okay, vi har kun én mate med os her. Du ved, når tiden går, ikke? Den her tid, der står ude i højre side. Mm. Så bliver det fucking klamt, det her spiller. Jeg godt, du tror, sådan noget der. Nice. Skruet lyden højt op, kunne godt gøre det anbefale, sådan så man kan høre dem. Priya ved at dø nu. Brug dit health ting der. Gå ind i kirken og brug dit health ting. Jeg klarer den der, okay. Bare gå ind i kirken, gå ind i kirken. Det er vores safe zone herinde, okay? Det er mere safe zone herinde. Det giver rigtig godt det her. Der er ikke mere mad. Har du ikke mere mad? Det er heller ikke. Så skal vi finde noget i kister. For ellers dør vi af sult på et tidspunkt. Og vi dør sådan pænt hurtigt, fordi det er hardcore mod det her. Okay, vi skal finde noget mad. Men der er tid før chesten bliver reloadet. Jeg tror, jeg har fundet noget her, måske. Nej. Så bare lad være sprint. Ja, lad være med sprint. Kan ikke anbefales. Fuck, den er låst, den der. Og husk, vi skal bruge maden godt. Jeg har ikke mange skud tilbage. Ikke så mange skud. Du kan få en stack pistolskud her. Du kan få en stack pistolskud der. Og sådan lige her. Værsgo. Hvor er smasser? Ja, jeg har pænt mange. Jeg, du ved, jeg bruger dem kun, hvis det er nødstilfælde, som lige her. Der tager lige shotgunen frem her, ikke? Åh! Oh, fuck. Den her, det var irriterende. Det var irriterende. Nej, jeg døde! Du skudte væk! Nej! Jeg dræbte dig! Hvad? Lad os sige... Jeg ved godt, at jeg kan blive til en zombie, Kasper. Okay. Okay, nu tror jeg... Skal du til en zombie? Ja. Jeg troede også, at jeg lige kom til at dræbe dig. Ja, jeg... Du har dræbt mig. Så er det bare din tur til at overleve. Og hvis du kan overleve de næste... cirka 4 minutter, så har du vundet. Og lad mig sige sådan her. Det er de her 2 minutter og 30 sekunder er gået, ikke? Så handler det fandme om at få benene på nakken, det gør. Jeg kommer ind. Jeg har ikke noget. Det er fuldstændig lys for mig. Du skal gå hen i det der, hvor det er, vi plejer at tage den der chest derhen. Bag dig. Ja, fortsæt op ad vejen. Ja, det er fuldstændig. Højre, den der, fortsæt op. Den der vej. Fortsæt op, den der, ja, skide godt, så gå derhen. Tag den der, der er en kiste lige her over dig. Tak. Er der mad? Så lys. Nej. Så bliver med at tage, gå ind i kirken igen. Skynd dig, bare løb. Whatever. Kan jeg ikke, jeg vil dø. Der kommer 2 zombier imod dig. Der er en chest. Der er 3. Du dør. Du er færdig. Jeg går, du løber. Lige til højre for dig, nej. Chest. Det er banen. Godt, videre. Fortsæt, der handler om chest. Der er rigtig mange, så du har en shotgun, så vil det være rigtig god tidspunkt at rulle lige nu. Lige nu, igen. Igen. No. Rip. Let's try again. Skal vi igen? Ja, lad os prøve det igen. Skal jeg bare return to lobby? Ja, og så tager du bare ellers bare en nyt spil. Det der er en mega funny game mode, det her. Ja, yeah. Ikke?
Så er der i hvert fald noget, jeg kan finde ud af. For en gang skyld. Fucking dead. Jeg tænker mig, at man lige skal sætte down den der chest effect der. Okay, bare find den her kirke der igen, ikke? Så bare smut derhen. Bare den her så hurtigt som muligt. Derhen skal du bare være så hurtigt som muligt. Det er det mest sikre sted. Det var ikke så sikkert, der var der. Nej, men det var også fordi, at... Men ja, så bare lad dig så hurtigt. Ja, okay, jeg er der nu. Okay, jeg kan stadig finde vej. Nice, jeg er herinde. Hvis man alle dem her, på sådan man dør. Okay, jeg har lige fået en chest. Go to the church. Jeg ved ikke, om det er sådan, man står til church. We won't go to the church. Jeg ved det ikke. Nej, jeg vil være imod den. Jeg kan seriøst ikke finde noget sted til church, det har aldrig kun. Jeg har heller ikke nogen idé om det der church. Jeg skal huske at bruge sin mad med omtanke. Vi vil bare æde den. Ja, sådan du ved, jeg åd den hver gang, der var der ligesom var gået sådan... Ja, det var, jeg ligesom havde mistet sådan en madbolle eller sådan noget. De to. Du har spist alle kisterne her også. Sygt. Okay, jeg vil godt lige have en lille bare lige nok til at regen. Oh, jeg har fået armor! Hvordan det? Jeg fandt lige en chest. Jeg har en chestplate. Det var cool, Liv. Wait, er du ved churchen? Hva? Er du ved churchen? Ja, jeg er lige ved dig. Nej, shit. Lad os prøve bagfra, bagfra! Fuck, der går mange hen ved døren. Åh, oh, shit! Shotgun time! Ja, det tænkte jeg også, Bare lige lidt shotgun lige her. Bare lige lidt skalle. Holy shit, hvor er der mange? Okay, vi er ved at få clearet op, nice. Lol. Det var altså rigtig ikke at tænke på kæften. Det var en rene skær syg, det der. Okay, what? Ja, okay, du nåede lige at gå rundt og trykke på den, og så lige at ignorere dig, du har trykket på den, og så blev den fyldt igen. Reload. Oh, fuck. You got it? Ja, jeg har lige knifet dem alle sammen. Nej, nice. Han der, han skal lige få skudt. Den der zombie der, ikke? Nice. Jeg vil lige hjælpe den der dude der lidt. Nej, kan vi ikke hjælpe ham? Kan vi ikke hjælpe ham lidt, han der? Jeg har hjælpet ham kraftedet med, ikke endnu? Endnu kæmper jeg for meget liv. Åh, hvad spørger han der? Shotgun time! Der er en chest og refill. Jeg tager den. Shotgun time! Shotgun time!
Hvad fanden sker der med min Spotify? Væk, kom væk. Okay, vi er still alive, okay? Oh, what? Løb mig. Døde du? Nej, ja. Jeg har virkelig intet tilbage. Han er død hernede. Fuck. Nej. Jeg er sådan noget samlet lige op og sådan noget. Altså, tingene får lige op. Kan man det? Ja, altså, når han er død, så får man en masse shit. Jeg vil passe på, at vi shotter den. Og nu må vi gerne begynde at løbe lidt, tænker jeg. Ja, men jeg kommer ikke så meget længere ud af det her. Run, nigga! Run, nigga! Har du ikke noget liv tilbage? To. Okay, jeg tror bare, vi løber lidt nu. Pas maden. Jeg har 10 cooked chicken, så. Shit. Det er fordi, der er zombier, der spawner oven i os, jo. Ja. Jeg tror, vi skulle beholde os inden døre. Her er det perfekte sted. Ja, okay, jeg vil nok løbe lidt fra mig. Men nice, ja. Det her, det er ikke det perfekte sted på nogen måde. Nej, det ved jeg. Men prøv også, at du hopper op på sten her. Hvad? Hvor er du hen? Ja, her. Second time level. Jeg ved ærligt talt ikke, hvor du er hen. Okay. Ja, nu skulle du meget gerne begynde at flimre for os øjne level. Gå ind i banken! Ja, tak. Oh, damn! Der var en chestplate dernede. Har du taget den? Nej. Gå ind i skattekammer, gå ind i skattekammer! Jeg har... Ved du godt, hvor... Vent, jeg tog den busen der. Hvad er på busen? Oh, what? Du vil gerne have busen. Ved du godt, hvor mange shotgunskud jeg har? Hvor mange? 28. Hvor mange har du? 28. Åh, okay. Skud! Hvorfor kan vi ikke se noget nu? Fordi nu får vi det her dagen, ting på. Nu skal du bare sige, hvis der kommer nogen. Lad os stille dig. Hold din shotgun klar. Det her, det er de få pinefulde minutter, vi får her. Bare hold din shotgun klar her. Har du mad? Jeg skal ikke spise, så går jeg død. Okay, vi overlever nok det her. Jeg tror faktisk, vi overlever det her. Hvis vi bare kan overleve den her tid her, der er tilbage, så har vi vundet. Og jeg håber bare på, at vi snart får vores syn tilbage. Åh, fuck! Nej, vi blev rigtig mord. Nej. Jeg tænkte, hvis man skyder, man ikke dør altid, så går det aggressivt. Wow. Jeg kom på anden plads. Du kom på tredje. Og så døde den sidste. Nose. Respawn. Åh, rip. Nose. Åh, vi gjorde det da skot lige der. Ja. Men det blev ikke godt nok. Hold nu kæft, man. Vi gjorde det da rigtig godt lige der. Hvad skal vi spille nu? Hvad? Hvad så med nu? Jeg ser bare mig i min zombie bare løbe ude foran. Altså, vi kunne bare... Vi kunne... Jeg ved det ikke. Lad os ikke spille den der game op her. Ja, jeg fik lidt paranoia over den der til sidst.
Altså ikke sådan seriøst nøje, vel, men jeg fik sådan lidt. Det var ikke klamt. Ja. Du ved, jeg fik den der lille stressmoment der til sidst. Det der om, at alt afhængigt om sekunder. Nå, hvad skal vi spille nu? Men jeg har fundet secret room her. What? Nå, jeg har fundet noget secret, det skal vi lige se sammen. Du, hvilken lobby er du i det her? Join lobby 3 i Arcade Games. Lobby 3. Ej, der er du, der er du. Der, jeg ser dig. Hallo, dude. Hvorfor er mit skin ikke blue? Det kom. Hallo, mig, det er mig. Godt, kom. Jeg har bare sådan den der Steve skin. Jeg ser ellers sådan en mand. Kom her, yeah. jeg har fundet secret. Det er rainbow, det er et gayrum det her. Hva? Det er et gayrum her. Oh my god. Ja, okay. Cool. Det er parkour. Jeg har ikke været deroppe og set det endnu. Det er en nemt parkour her jo. Åh, det er mig. Åh, rip. Det er et lille ekspert her. What? Jeg kan bare ikke finde ud af at hoppe over på den der. Yes, okay. Ja, nice. Nice, okay, jeg kommer op med en stige. Kom nu. You got it, Noah. You got it. Ja, tak. Let's go all the way up. Wait, what? Hvad? Oh my god, vi er på toppen af spilmaskinen. Står jeg faldet ned det der. Vi bliver bare faldet ned. Og vi kan også gå derned. Sådan lige her efter vi var. Prøv at se, hvad han spiller. Hvad han spiller? Minecraft. Se, han kunne godt have lavet det her til en PlayStation controller. Byttet den der med blå, orange, eller orange der, grøn der, og så jeg blå, hoppede ned. Og rød der. Hvor du hoppede ned hen? På jorden. På jorden. I'm all the way up. Bam, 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 bam. Du har ikke GTA på computer, vel? Nej. Men jeg ser os. Skal vi ind i det? Det er godt. Hvorfor skifter de for den der lyd der? Nu stopper jeg den stream. Stopper du streamen? Ja. Okay, så det er sådan en vild map. Så gør jeg også det. Tak. Hvordan? Det er det, tak fordi du var så med i den her lille stream med Minecraft længe siden. Og så håber jeg også, I får set noget her på YouTube. Måske se ikke den hele, men måske noget. Så tak fordi du var så med. Og vi ses næste gang, jeg lægger en stream eller en video om. Du behøver ikke at sige en outro. Der er kun dig og mig, der er med.